Først kigges på dødssynden fråseri. Det forestilles, at 2 individer, som begge lever efter synden fråseri, er placeret omkring en bunke æbler, samt har en bunke i forvejen. Da begge personer fråser, vil begge individer forsøge at tage æblerne fra deres fælles bunke. I personernes egen bunke ligger der også halvspiste æbler. Set i forhold til dødsetikken vil dette ikke være etisk korrekt, da det ikke er den gyldne middelvej, men et yderpunkt, da man vil bruge mere end nødvendigt. Rent pligtetisk set vil dette heller ikke være korrekt, da princippet om at fråse er forkert. Hvis dette blev til en almindelig gyldig lov, vil det også resultere i et enormt spild af ressourcer. I forhold til nytteetikken tages der hovedsageligt udgangspunkt i 3 ting, når nytten vurderes. Der tages udgangspunkt i intensiteten af lykken, som den har følge, varigheden af den lykke, samt hvor sikkert det er, at de påvirkede bliver lykkelige. Hvis der kigges på intensiteten, så vil det medfølge en høj intensitet af lykke, hvis personerne kunne få lov til at fråse. Da personerne som fråser er ligeglade med den mængde, som de spilder og får. Dog i forhold til antagelsen om, at alle vil prøve at fråse, vil det medføre, at ingen kan fråse, selvom de gerne vil, da der ikke er nok ressourcer. Varigheden af den lykke, som kunne have været opnået, vil heller ikke vare længe, da der hele tiden vil være et behov for mere, hvilket gør, at varigheden af lykken ved at fråse bliver mindre. I forhold til, hvor sikkert det er, at vedkommende vil erfare lykke, er heller ikke 100%. Det er mere sandsynligt, at vedkommende, grundet deres ligeglade holdning til udnyttelse af ressourcerne, ikke vil blive vitterligt lykkeligere. Hvis der nu kigges på den korresponderende død mådehold, forestilles det, at der igen er 2 individer med en bunke æbler mellem sig. Hver person er ekstremt mådeholdig, og som følge af dette vil hver person kun have en enkelt æblebåd. I takt med, at begge personer er tilbageholdende i forhold til at bruge ressourcerne, vil dette føre til, at æblerne begynder at rådne, før de spises. Hvis der nu igen kigges med dødsetiske øjne, vil det kunne konkluderes, at det ikke er etisk korrekt, da begge individer har lov til mere. De befinder sig nu i et andet yderpunkt, hvor de ikke får tilstrækkeligt. I forhold til pligtetikken og det kategoriske imperativ vil dette måske umiddelbart synes at være etisk korrekt. Det vil føre til et overflod af ressourcer, dog vil disse ressourcer afhængig af hvilken ressource have forskellige holdbarheder, hvormed store mængder ressourcer vil gå tabt, selvom folk mente, at de fik det nødvendige. Hvis det nu yderligere antages, at mængden af ressourcer til højde for faldet i forbrug, vil det mindre forbrug resultere i en reduceret produktion af ressourcerne, hvilket vil føre til den overordnede mængde blev formindsket. Dette kunne give anledning til, at den mådeholdige vil bruge endnu færre ressourcer igen, hvormed en ond cyklus kan indtræffe. På denne måde vil personerne til sidst gå bort, grundet mangel af nødvendige ressourcer, hvormed fornuften sammen med personerne vil gå tabt, og det kan hermed siges, at det ikke vil være pligtetisk korrekt at være ekstremt mådeholdig. Rent nytteetisk vil der i forhold til intensiteten af lykke være en høj intensitet, da de mådeholdige vil være tilfredse og lykkelige for den mængde af ressourcer, som de har fået. I forhold til sikkerheden, hvormed de vil blive lykkelige, kan det siges, at den mådeholdige i kraft af at være mådeholdig ikke kræver meget for at blive lykkelig. Derfor det er meget sikkert, at vedkommende vil blive lykkelig. Hvis der kigges på varigheden, kan det dog ikke garanteres, at lykken vil vare meget længe, da personerne ikke får nok æbler til at undgå at sulte sig selv, hvormed lykken naturligt aftager efter noget tid. Da der nu er blevet lavet en vurdering på baggrund af, at begge personer levede efter enten døden eller synden, vil der nu laves en vurdering ud fra, at den ene person vil fråse, og den anden vil være mådeholdig. Det forestilles, at de 2 personer er samlet ved en bunke æbler. Den, som fråser, vil her tage godt for sig af æblerne, men kun spise en brøkdel af æblerne færdigt, hvis personen overhovedet spiser af æblerne.
Den mådeholdige vil her nøjes med fråserens halvspise æbler. I forhold til dødsetikken vil begge personer igen ikke leve etisk korrekt, da de lever efter hver deres yderpunkt, hvor ingen vil finde den gyldne middelvej. Rent pligtetisk set vil det ikke kunne siges, at handlingerne samlet set ikke vil være korrekte, da den ene person vil leve etisk ukorrekt i takt af, at den anden lever korrekt, hvormed altså en vil leve efter de forkerte principper. Rent nytteetisk vil den, som får lov til at fråse, blive lykkelig, da der i dette scenarie vil være nok ressourcer til, at vedkommende kan fråse. Samtidig vil den mådeholdige blive lykkelig over at få den mængde, som personen mener, at de har brug for. Da den mådeholdige dog stadig bliver underernæret og meget sandsynligt vil gå bort, vil den, som fråser, dog stadig være lykkelig over at kunne fråse, hvormed den samlede mængde af lykke vil være høj i starten. Den vil falde, hvis den mådeholdige går bort, men vil stadig være positiv, hvormed det kan siges, at de to personer lever pligtetisk korrekt.